Det typiske forløb omkring operationen er, at du møder ind dagen før, hvor vi gennemgår det materiale, som er tilrettelagt for din kæbeflytning. Det foregår på det, vi kalder indlæggelsesdagen, hvor du samtidig også får lejlighed til at tale med en narkoselæge og få det, der hedder narkoselægetilsyn, der sikrer, at du er fit helbredsmæssigt til den forestående behandling i narkose. Operationen, som du skal have foretaget, den tager typisk 3-4 timer. Den bliver foretaget i narkose. Det vil sige, at du sover under hele operationen. Alle operationer bliver foretaget igennem munden. Det vil sige, at der bliver ikke nogen åbninger i huden omkring kæberne. Igennem munden der er vi i stand til at løfte tandkødet op i overmunden, sådan at vi kan adskille overkæben i det her område, som jeg peger ud her. Så er overkæben, så kan man gøre den løs. Og nogle gange er det nødvendigt, at man deler den yderligere et par steder her, så man dels kan gøre overkæben bredere, og dels ændre lidt på tandhældningerne. I underkæben, som også bliver adskilt ved en operation, hvor vi går igennem munden og laver den, der laver vi en adskillelse af underkæben ned i det her område her. Således at den del, der indeholder tænderne, den kan sådan slisses frem og tilbage og lidt til siderne i forhold til den del af underkæben, der indeholder kæbeleddet. Og så alle de målinger, som vi har lavet i vores forberedelsesfase, de udmønter sig i, at man har en plastikskinne, hvor man bruger det tandsammenbid, der er i plastikskinnen, til at få kæberne bragt i den nye ideelle position, som vi gerne vil tilstræbe. Når du bliver kørt fra operationsstuen, så vil du opleve, at du for det første er døsig. Mange sover stadigvæk. Du vil også opleve, at du er meget kold på kinderne, i det vi lægger isposer ned omkring kinderne. Det er jo velkendt, at når man bruger isposer, så mindsker det blødning og hævelse i vævet. Og det er faktisk også smertelindrende. Så det er et middel, vi også bruger til at kontrollere de forhold. Det er vores erfaring, at smerter stort set aldrig er et problem hos vores ortokirurgiske patienter, fordi de er i forvejen dækket ind. Man tager smertestillende, inden man får ondt, og så virker smertestillende medicin bedre, og så oplever man slet ikke smerter på det niveau, som hvis man lige for eksempel fik en akut tandbyl eller lignende. Typisk vil vores patienter blive udskrevet dagen efter operationen, men det kan være tale om, at man har fået lavet lidt større operationer, at man måske hæver lidt mere efter operationen, der kan gøre, at du måske skal være indlagt et par dage yderligere.